I dag skal vi kigge på det hårde katteliv. En kat vågner op. Det er en ung hund. Hun ser måske lidt træt ud, men hun er faktisk klar til at stå op. Det første hun gør, når hun står op, er at strække sig og måske lege lidt. Hvis hun ikke kan underholde sig selv, så bliver hun om hjælp fra sine mennesker. Her ser vi hende angribe den blå rotte. Det meste af hendes dag går på at lege og sove. Hvis der ikke er nogen, der vil lege med hende, så skal hun nok sige det. Men det handler ikke altid om leg. Det skal også klø sig en gang imellem. Senere finder vi hende, hvor hun kigger ud af vinduet og overvejer, at hun skal udenfor. Hun forsvinder, men senere finder vi hende så igen udenfor, hvor hun er på jagt. Men igen er det bare et stykke legetøj. Et lille øjeblik så opmærksomhed, og byttet er sluppet væk. Senere på dagen finder vi hende udenfor på hendes yndlingsbakke, hvor hun spiser nogle blomster. Du undrer dig måske over, at en kat spiser blomster, men hun er lidt speciel. Hun hører en velbekendt lyd, som er godbidder. Hun skynder sig op på værelset, hvor der venter nogle godbidder til. Nå, det har været en hård dag, og det er tid til at gå i seng. En træt og udmattet kat. Det var et kort lille indblik i det hårde katteliv.